What up boys, velkommen tilbage til endnu en episode af Lukaku's Adventure. Det er serien, hvor vi spiller med denne oppe foran. Som I kan se på skærmen her, så har vi holdet, som vi efterlod det sidst for noget tid siden. Selvfølgelig, nu er tilbage igen. Planen er at afslutte serien, ligesom kongerne af Premier League. Don't worry, I got you. Og vi kan se, vi mangler faktisk kun to spillere, for at vi er på fuld rare sølv. Og så kan vi begynde at gå op i jeg skulle lige hoste, at det var rigtig, rigtig nederen. Så det jeg prøver at sige, det var, så kan vi gå op i non-rare guld, og så begynder det at blive sjovt. Så ja, det er det holdet. Jeg tænker faktisk ikke, der er så meget for, end vi bare skal i gang med nogle kampe. Later. Ja, det var simpelthen ikke muligt at finde en modstander, når jeg søger efter en klassisk venskabskamp. Det er lidt, noget pis, for det egentlig gerne, det jeg gerne sådan helst vil spille. Så ja, jeg tænker måske, vi i stedet for prøver at spille 4. division. Division Rivals. Ja, vi giver det et skud. Og hvis det sejler helt, så må vi finde på den løsning. Vi ser, hvad der sker. Well, man kan sige, det tog i hvert fald ikke lang tid at finde en modstander. Og ham, vi skal møde, han har et fucking OP-hold. Han har Varane, Kimpembe, Theo Hernandez og Hakimi nede i forsvaret. Så ja, det kommer til at blive så sjovt det her. Oj, hvor det godt spillet, Lukaku. 1-1 mod keeperen. Og han bliver blokeret lige i skud øjeblikket. Det var ellers en mulighed. Fuck. Jeg valgte at tage chancen ved at komme ned i en glidende. Og det var måske lidt dumt, fordi nu har han Vinicius Junior en friløber. Som man brænder på. God damn. Ja, han er så fri, Dan. Jeg kan ikke rigtig få lov til at styre Sean Weir. Oh my god, en vild redning af Ramsdale, det der. Var det godt spillet? Lukaku tager den med. Venstre skøjt. Lukaku! Nej! Nej, du brændte bare ikke lige der. Oh my god, jeg troede, den gik ind. Oh my god. Ah, det er godt spillet. Hakimi, han har så meget pace, men han kan ikke rigtig afslutte det. Det havde været rigtig, rigtig akavet, så han scoret der, men han kunne heldigvis ikke afslutte. Det er så godt lavet. Og vi stikker ham, det er Olise i dybden, 1-1 mod keeperen. Hvorfor løber han ikke ud? Og vi får et mål. Vi får et mål til 1-0. Okay, det er fint, men hvor nederen vi ikke score med Olise, fordi så er det en opgradering. Fordi det var Lukaku, der lagde op. Jeg ventede bare på, at blive med på en komme ud i målmanden. Det gjorde han slet ikke. For det var, vi får returen. Vi får en 1-0. Vi tager det. Ui, det er vores. Ja, tak. Lægger den lige af her. Olise. Lukaku vender rundt. Ind til venstre skøjten. Afslutning, Lukaku, mand. Og så Manjan, der lige når for puffet den ud. Til hjørnespark. Lækkert lavet. Nej, så prøver vi at tage chancen. Og det var måske meget, meget dumt. Meget, meget dumt. Godt blokeret, og hvorfor kan jeg ikke få til at styre den spiller, jeg gerne vil? Jeg kan ikke få til at styre den spiller, jeg gerne vil. Det er så fucking frustrerende. Godt taget af Ramsdale. Og i anden omgang, den ligger godt. Oh my god, Ramsdale, du er så sindssyg. Du er så sindssyg, Ramsdale. Den her gang sørger vi for at komme ud til den, det gør vi ikke alligevel. Og så flytter vi af. Thank fucking god, dommer. Oh my god, han scorede der. Jeg lukker ham ned hele vejen, og så løber min spiller væk fra Depay. Åh, det er så til grin det der. Jeg lader ham legit løbe helt til baglinjen, fordi jeg ved, at han slår indlægget, så dækker min spiller. Men legit sekundet inden, så vælger min spiller bare at løbe frem. Hold kæft, hvor det er ulækkert det der, mand. Oh my god, han scorede der. Come on. Jeg må give ham det er godt opspil. Det er fair play, det er godt opspil. Men at han Den sidder lige på Ramsdale. Hvor det er bare frustrerende. Det er faktisk bare pisse frustrerende det der. Lad os bare prøve den. Kom igen, Lukaku. Godt lavet. Lægger den af til Lukaku her. Højre skøjten, Lukaku!
Oh my god, you gotta be kidding me. Du laver sjov, mand. Oh my god, Lukaku, det her, det er nu. Det er muligheden. Det er muligheden. Muligheden, den blev ikke brugt, og der bliver for i dag her. Oh my god. Jeg kan ikke fatte, vi tabte den her kamp. Jeg kan simpelthen ikke fatte, at vi tabte den her kamp. God fucking damn it. Well, træls nederlag. Vi har legit lige spillet den her kamp, hvor vi får en ens opgradering. Selvom jeg føler, well, sjov nok spillede vi en rimelig decent kamp. Åh, det er frustrerende. Meget træls, fordi ja, det var ikke fordi vi sad på det, men tag betragtning af, at vi mødte trods alt et rimelig godt hold. Vi spiller med det hold, vi gør. Og at vi så også har de muligheder. Vi har jo chancerne. Altså, Lukaku har et par muligheder, han skal score på. Og så scorer min modstander så på, ja, ting, jeg føler er lidt ude af min kontrol. Det er lidt nederen. Meget nederen faktisk, fordi igen sådan, hvis vi i det mindste havde fået et mål med Lukaku, så havde det været sådan, okay, vi kan få en opgradering. Men det er sådan, jeg sidder legit nu, og der bare ikke, altså, den her kamp har faktisk ikke gjort noget som helst andet end bare gjort mig pissed. Goddammit. Nå, vi må op på hesten igen ind i næste kamp. Nå, jeg føler sgu egentlig, det gik meget godt. Trods alt, tager vi trænge af, at det var en, hvad hedder det så? Det var en Division Rivals kamp. Derfor hopper vi ud i en ny Division Rivals kamp. Vi møder igen et rimelig decent 12. Han har fucking Kimpembe igen. Jesus Christ, han er også Messi. Det bliver spændende. Et okay hold, men igen også et hold, vi måske kan tale med. Vi får se. Det er godt lavet. Oh my. Se, igen, det er godt lavet. Det er godt afspillet, godt kommet igennem, men altså, han sætter den lige på, og Ramsdale kaster sig væk fra bolden. Det bare frustrerende. Bare frustrerende. Come on, Lukaku. Chipper lige keeperen en gang. Chipper når keeperen. Oh my god. Sådan der, Lukaku. Du er simpelthen bare kørt, min ven. Ja, lad os bare prøve afslutningen her. Hvorfor ikke? Ja, tak. Finally scorer Lukaku. Det var nemlig også på tide. Vi gør det altså til 1-1 her. Jeg ved igen, jeg har lige lavet med keepers, mens jeg har været væk. Fordi igen sætter vi den lige på, og nu er det hans keeper, der bare sådan legit kaster sig sådan væk fra bolden. Men altså, ja, jeg klager ikke. Det var på tide, vi fik lidt held med os også. At han så løber ned og scorer lige efter kickoff, det er selvfølgelig lidt uheldigt, eller hvad? Sindssygt taget af Ramsdale, vi er ikke helt kommet af med dem med farligheden endnu, og han har den endnu. Jesus Christ, jeg kan bare ikke få lov til at få en pause her, altså det er også fint nok. Tak, endelig. Det er godt lavet det der, mand. Come on, Lukaku vender rundt, sammen på en tallerken. Hvem har vi her? Bagerst i feltet. Der ligger Tolisse. Oh my god, et mål det her, det havde været, mand. Fuck, det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Goddammit. Piss. Så får han meget plads igen, og så kan han bare køre den direkte igen. Det er svært at forsvare mod, for det går så stærkt, og han har så gode spillere, og mine spillere kan ikke rigtig følge med. Så ja, der er ikke så meget at gøre ved det. Lol. Kick off mål. Oh my god, det var lige hvad det virkede. Hold da kæft. Det er godt spillet. Og vi har den endnu. Come on, man. Det er utroligt, hvor mange fucking chancer skal jeg lige bruge for at score. Det er meget heldigt, at vi kommer igennem. Men Lukaku tager dig altså med, og han gør det til 2-2. Det er en kæmpe gave. Kæmpe gave, I bliver foræret. Men vi tager det altså. Vi tager mod det med. Med kysseren. Lukaku, 2 basser nu. Hvor er det vigtigt. Igen, og scorer han lige bagefter. Pff, det skulle han i hvert fald ikke gjort. Oj, så er han løbet. Olise, come on, man. Hvor har vi Lukaku? Ham har vi derinde. Lukaku, come on. Du er ingen mod keeperen. Du skal score. Lukaku, du skal score. Du skal score der. Du skal score der. Du skal simpelthen score der.
Ah, han får den alligevel lige fedtet igennem. Pæs os. Jeg havde egentlig læst den, men faktisk meget smart, så vælger han at chippe den. Laver det den der lille chipper. Okay, to be fair, han er ikke noget fodbold alligevel. Jeg havde egentlig læst afleveringen, men han spiller den bare lige jeg kan nå ned. Fair play. Det var ikke... Der har den hen. Oh my god. Fucking Kimpembe af alle. Fucking Kimpembe, og han skal lige fucking... Fuck off! Men også bare lige... Jeg ved ikke, om I så, hvor meget power jeg lagde i, da han sådan tog kastbolden. Det endte som, at han sådan sagde, oh Kimpembe, værsgo makker, for... Oh my, det er bare... Igen, frustrerende måtte lukke ind. Rigtig frustrerende, fordi jeg føler ikke, at jeg kunne gøre noget anderledes. Ja, vi er nødt til at satse lidt her, og det kan han så udnytte. Det kan han udnytte til det fuldeste. Dammit. Ja, det er lidt et problem. Jeg er bagud 4-2, og jeg er sådan, well, vi skal bare op og se, om vi kan få en, måske bare en base mere. Og det betyder selvfølgelig så også, at vi efterlader et kæmpe hul i bagkæden. Come on, det er sidste mulighed. Come on, Mbeumo. Og så skal vi bare have sådan Lukaku et eller andet sted ind foran. Her kommer der, Lukaku! Ja, fucking tak! Ja, fucking tak! Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har jublet så meget over at reducere til 5-3. Men vi tager det alligevel. Det er så vigtigt. Det der lige sidste mål, Lukaku får sit well-deserved hat-trick. Og vi kan hermed lave 3 opgraderinger til det nye hold. Let's fucking go. Ved du hvad, jeg tager det. Ved du hvad? Jeg tager det. Jeg tager det simpelthen. Lukaku, han havde 8-8 skud. Han får 3 baser i alt. Jeg har det sådan lidt. Altså, honestly. Jeg synes egentlig, at hvis du kigger på det 5-3. Jeg synes, det er en lille smule misvisende. Jeg synes, vi var vildt godt med hele vejen. Han scorer egentlig bare. Han scorer på mål til sidst på, at ja, jeg er selvfølgelig nødt til at satse. Det er, hvad det er. Alt i alt. 3 mål Lukaku. Det er svært ikke at være tilfreds med det. Jeg føler generelt, et problem, de her kampe har været, at jeg... Altså, det er ikke fordi, det har været ufortjent, at modstanderen har vundet, men jeg har også haft muligheden for at score. Jeg har bare ikke været lige så kynisk. Og det er lidt det, der sådan har... Ja, det er det, der lidt har skuffet mig lidt i hvert fald. Det er min egen manglende evne til at afslutte. Fordi hvis jeg havde kunne det, ja, så havde der i hvert fald været lidt flere opgraderinger end kun de 3 her. Men det er sådan set stadigvæk fint nok. Altså, jeg synes overordnet set... Igen, det var det, jeg så sagde sammenlignet med sidste kamp. Det kan godt være, at vi tabte den her også. Men forstående, at jeg scorede 3 mål med Lukaku. Så det er 3 opgraderinger. Så vi kommer stadig sådan fremad, you know. Så ved du hvad? Ikke dårligt. Overall, det gik det egentlig sådan helt okay. Som sagt, vi fik scoret 3 baser med this guy, Lukaku, op foran. Og det betyder, at vi kan få 3 opgraderinger. Og I kender simpelthen efterhånden rutinen, går jeg ud fra det her med, at som jeg altid siger, ja, vi har 2 spillere, vi har 3 opgraderinger. I stedet for at jeg skal opgradere ham her, Sean Weir, til Rare Sølv, og Ramsdale til Rare Sølv, og så derefter en anden ny spiller til Non-Rare Guld, så kan jeg lige så godt bare opgradere den ene af de her 2 til Rare Sølv, og den anden direkte til Non-Rare Guld. I kender det efterhånden. Så det jeg har gjort, det er simpelthen, jamen det er det jeg har gjort. Jeg ved ikke om det er en sætning, der overhovedet på nogen som helst måde gav mening, men anyways, Sean Weir, farvel og tak. Og Ramsdale i den grad også, farvel og tak. Han har haft nogle sindssyge redninger, og så har han på den anden side også bare haft nogle kæmpe drops. Jeg ved ikke rigtig sådan, det keeper til det her spil giver nogen mening. Anyways, jeg vil gerne bede jer alle sammen byde jer hjerteligt velkommen til vores 2 nye spillere på holdet. Den første, det er Malang Sarr, som egentlig bare var sådan okay kort, I guess. Ja, der var ikke det helt store udvalg, fordi den eneste rigtig gode sådan rare sølv centerback for Premier League, det er Tuan Sebe, ham har vi allerede. Så vi gik med Malang Sarr, men han ser okay ud. I guess I'll take it. Og på målmandsposten har vi altså en af de højeste rated non-rare guldkort i spillet. Det er Bulini fra Tottenham, og han går så faktisk virkelig godt ud. Sådan, han har gode, generelt virkelig høje stats. Der har det sådan lidt, i forhold til at han er non-rare guld, jamen så kan det vel ikke blive meget bedre. Det kan faktisk ikke blive bedre, tror jeg. Så ja, derfor valgte jeg altså at gå med ham hermed, så har vi altså holdet, som det ser ud, mine damer og herrer, ved slutningen af den her episode. Episode 6 er det altså, og som I kan se, vi har fået vores første guldspiller ind på holdet. Det bliver så godt, fordi fra nu af hver eneste mål kommer til at give os en så stor opgradering lige pludselig. Det er helt utroligt. Så jeg glæder mig utrolig meget til at se, hvad vi kan bringe i fremtiden. Men for nu, mine damer og herrer, så var det det for den her video her. Så ja, er der faktisk ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.